Så kan jeg efterhånden sætte punktum for hele nedrivningsfasen af projektet her, og dermed gå videre til det rigtige show, nemlig at bygge op igen. Men her i anden halvleg af nedrivningen, så går det ikke helt lige så problemfrit som i første omgang, som I kommer til at se senere i videoen. Men jeg vil ikke trække tiden, så lad os bare springe ind i det. Og vi starter i dag med at få fjernet døren, der adskiller entréen fra det nye køkken. Vi får jo lavet en ny dør ind til det, der bliver det nye bryggers, og dem kan vi lukke, så derfor gør det ikke noget, at vi fjerner døren her i forhold til larm fra tørretumbler og vaskemaskine for eksempel. Og helt generelt, så kan vi rigtig godt lide, når der er åbent, så derfor giver det rigtig god mening at fjerne den her dør. Og hele væggen, som man ser her på billedet, er noget tidligere ejere har lavet, så det er altså en trækonstruktion, som ikke er en del af det oprindelige hus. Og det kan man især se her på gulvet, hvor jeg får fjernet dørkarmen. Her ser man altså tydeligt det originale gulv, og så hvordan den tidligere ejer har fjernet en 4-5 mm, da han har høvlet gulvene. Men det her, det er jo et positivt fund igen, for det gør, at jeg kan lave gennemgående gulv fra entréen og ind til køkkenet, uden at skulle til at lave nogle lidt sjove reparationer. Og her i det gamle køkken, der havde jeg indtil videre kun fjernet modulerne og det korkgulv, der lå ovenpå. Under det gulv, der fandt vi igen de originale gulve, og det gulv får jeg brug for til at reparere en anden del af huset. Men jeg får ellers lige hurtigt fjernet de gamle klinker her, og også resterne af det gamle tapet. Men det har jeg efterhånden set så mange gange, så det skipper vi lige hurtigt henover. Og så får jeg ellers klargjort gulvet med lidt oprydning og efterfølgende rengøring. Og så er det nemmere at gå til, når jeg skal finde ud af, hvordan jeg får brudt op i det gulv her. Jeg vil gerne være så forsigtig med det som muligt, for at jeg netop kan genbruge brædderne. Men de er jo sømmet fast, så det er virkelig svært at få dem op, uden at beskadige dem. Og jeg har før kommet til at save lidt for langt ned, så her der måler jeg lige tykkelsen på gulvbrædderne. Og jeg er nemlig nødt til at save dem hele vejen langs væggen, for de fortsætter altså ind til toilettet. Og rundsaven her, den kan desværre ikke nå helt ind til væggen, så jeg slutter lige af med stiksaven, og så er vi ellers ved at nærme os. Og så er første brædde løs, og som I kan se på billedet her, så har vi en af de mest positive overraskelser indtil videre. Jeg har jo 2 rum, som jeg gerne vil have lavet gulvvarme og klinker i, og det er entréen og bryggerset. Altså lige her, hvor vi er nu. Jeg frygtede, hvor meget plads der ville være under de her gulvbrædder til at få lavet gulvvarme. Men det viser sig, at gulvbrædderne de er hævet fra et betondæk, en cirka 8 cm, og det er perfekt til, at jeg kan få lavet gulvvarme, uden at skulle til at bryde noget op. Jeg forsøger mig ellers igen med de næste par gulvbrædder, for at se, om jeg ikke kan få dem op på meget skånsom vis. Men det viser bare at være en umulig opgave, så den udskyder jeg lidt til senere, og I kan se lige om lidt her, hvad jeg mener. Forskallingen i betondækket, den sidder nemlig ikke bedre fast end som så, og det ender med, at jeg bare kan løfte hele gulvet op i én gang, uden at skulle tage stilling til, hvordan jeg får fjernet de her brædder endnu. Og her får I så et rigtig godt billede på, hvordan gulvet er nedenunder. Og så tager jeg ellers lige 2 sekunder til at nyde den positive overraskelse. Og det jeg begynder at fjerne her, det er simpelthen resterne af den originale væg. Og det passer med, at jeg lige kan fjerne et enkelt fag, og så er vi nede i niveau. Men på den anden side af denne her gamle væg, så er der altså også et andet slags gulv. Her har vi bjælker, og så har vi en form for kompakt sand imellem. Jeg tror, det var sådan, man gjorde i gamle dage for at lydisolere. Men jeg kommer altså i tanke om, efterhånden som jeg får fjernet de her gulvbrædder, at det faktisk er en dum idé. For det her lille stykke fra den her gulvbjælke og ind til væggen, det er cirka 70 cm, og altså næsten perfekt til at enten sætte højskab eller vaskemaskine og tørretumbler på. Så på det her lille stykke, der bliver det altså ikke nødvendigt med gulvvarme, og vi kan bruge den som en form for naturlig sokkel. Og nu hopper vi altså direkte tilbage, hvor vi slap med at fjerne tapet. Jeg starter med at fjerne nogle gerægter fra dørene, for denne her dør er jo en, vi genbruger. Og derfor skriver jeg også lige hurtigt, hvor gerægterne kommer fra, og så gemmer jeg dem faktisk. Og efter jeg er blevet klogere fra første del, så skal vi lige have lavet en lille test på tapetfjerningen her på den her lille testvæg. Jeg deler det her lille stykke op i 2 sider, og på det lille stykke til højre, der bruger jeg tapetopbløderen, som jeg også brugte sidste gang jeg fjernede tapet. Men så har jeg i mellemtiden været ude og købe en tapetdamper, og den bruger jeg på det venstre stykke. Simpelthen for at teste, hvilken metode der både er nemmest, men også hvad der er hurtigst. For jeg har ikke noget imod at lægge et par timer mere i det, hvis hele processen til gengæld er mere behagelig. Men jeg sørger ellers for at tegne det en side ad gangen, og man kan se på resultatet, at tidsmæssigt så opbløder noget hurtigere end damperen er. Og tapeten er næsten lige nem at fjerne på begge sider, så om man bruger afdamperen eller opbløderen, det gør faktisk ikke den store forskel. Og derfor går jeg selvfølgelig med den hurtigste metode, som var opbløderen. Og så bliver fremgangsmåden ellers ligesom sidst, hvor jeg først fjerner det meget stive lag af tapet, og så vander jeg ellers det lidt mere sugende underlag bagefter, og lader det sidde i 5-10 minutter. Og derefter er det sindssygt nemt at fjerne. Og så vil jeg ellers gerne sige tak til en af seerne, som har givet et godt tip i forhold til den her tapetopbløder. For jeg har jo rullet det på med en malerrulle indtil videre, men han skriver så til mig, at jeg eventuelt kan bruge en ukrudtsprøjte, for det gør det både mere effektivt og mere hurtigt. Og der må jeg bare sige, at han har fuldstændig ret. Så det er jeg super taknemmelig for, at jeg kan få tips og tricks fra jer, der følger med. Så bliv endelig ved med det. Som I kan se på billederne her, så falder tapeten nærmest af sig selv. Her er tyngdekraften endda nok til, at tapetet løsner sig. Så det her det er på grænsen til en tilfredsstillende opgave nu.
Og så kører vi ellers på repeat i de sidste rum, der mangler at få fjernet tapeten. Men som I kan se her, så begynder vi altså at få lidt udfordringer med pudset. Det slipper nemlig mange gange med tapetet herinde i det her rum. Og det tyder altså på, at der enten har været fugt, eller at pudsen simpelthen ikke har været lavet ordentligt. Det virker meget tørt, så det er ikke noget, der bekymrer mig nu her. Men det er alligevel ekstra arbejde, i og med at jeg skal til at have det muret op igen. Og så havde jeg egentlig tænkt mig at lave en hastighedstest på denne her væg. Men det viser sig så, at rigtig meget af den her væg, der sidder pudset fuldstændig løst, og det er faktisk kun tapetet, der holder det fast. Men jeg skal ikke have fjernet særlig meget af det her puds, og har brugt særlig lang tid. Så begynder jeg at overveje, om denne her væg ikke er pæn nok til at lade stå, som den er. Så det er det store spørgsmål, og jeg tænker at lave en afstemning her på YouTube. Så skriv gerne en kommentar, om du synes, at væggen den skal forblive rå, eller vi skal have den pudset op, eller om vi måske skal have gjort noget helt tredje. Og som I kan se her, så er det altså ret meget af pudset, der røg af, og så får jeg ellers bare lige fjernet det sidste tapet. Og jeg må sige, at ideen med den rå murstensvæg, den gror lidt på mig her, for det er faktisk nogle pæne mursten med noget spil i, og med en lille behandling, så tænker jeg, at det kan blive rigtig pænt. Men så til den næste tilsvarende væg, i størrelse i hvert fald, så får vi lavet en tidstest. At fjerne første lag, som jeg har gjort på alle vægge, det tager cirka et kvarter for denne her. Så det er heldigvis ikke så lang tid, men det er også det værste af det. For det her tapet, det er altså meget genstridigt. Og anden omgang, hvor jeg vander væggen og fjerner det sidste lag tapet, der tager det godt nok lidt længere tid, men det er meget mere tilfredsstillende. Så i alt cirka 35 minutter for den her ene væg. Og mens vi lige ser, at jeg får ryddet op her, så kan vi tage et kig på budgettet og tiden for hele nedrivningen. Altså hvor vi både tager del 1 og del 2 sammenlagt. Jeg siger i sidste video, at jeg bruger cirka 20 timer, og jeg forventer, at der er 10 timer mere. Det slutter altså på hele 48 timer for at få revet alt det gamle ned i stueetagen og gjort klar til at få bygget op igen. Og igen har jeg brugt ca. 250 kroner på tapetopbløder, så det er altså ikke materialerne, der er dyre, men det er bare hårdt arbejde at få revet ned. Og til budgettet vil jeg også tilføje, at jeg egentlig kun medregner materialerne, jeg bruger, så alle redskaber og alle værktøj, det holder jeg udenfor, for det er enten noget, jeg har i forvejen, eller også er det en engangsudgift, som jeg forhåbentlig kun vil skulle købe en gang, og så har jeg det til mange projekter. Så står du og skal i gang med dit første projekt, så skal du nok indregne en lille smule mere til at få anskaffet dig redskaber og værktøj. Og herinde på det lille toilet, der fjernede jeg faktisk kun loftet og toilettet og håndvasken i første video. Så nu får jeg lige taget det sidste væghængte, og så får jeg ellers fjernet alle fodlisterne og så tapetet i hele rummet. Og især i det her lille rum var jeg også sindssygt spændt på, hvad jeg ville finde under gulvet. Og herinde der skal vi også have lavet klinker og gulvvarme. Så jeg får fjernet det gamle linoleum her, og under det der har vi de velkendte krydsfinerplade, som er mega genstridige. Og i stedet for at bruge kræfter på at fjerne dem, så saver jeg dem simpelthen løst hele vejen rundt i kanten. Og satser lidt på at kunne fjerne det hele i et stykke, ligesom jeg gjorde inde i køkkenet. Og som I kan se på den første bræd her, jeg lige får løst, så er der næsten nok søm i det her bræt til at kunne bygge et helt moderne hus. Så det er altså noget, der bare sidder sindssygt godt fast. Og til et arbejde som det her, så er en multicutter næsten uundværlig. Så har man ikke sådan en, så er det et værktøj, jeg varmt kan anbefale for at anskaffe sig. Og efter lidt tilskæringer rundt omkring, kloak og vandtilførsel, så ender det altså med, at jeg kan få hele gulvet løst, og vi kan få det fjernet i et stykke. Og så er vi ellers kommet så langt, at jeg synes, vi lige skal tage en rundtur, hvor jeg samtidig kan forklare, at jeg laver det her ved siden af mit fuldtidsarbejde, så derfor skynder jeg mig alt, hvad jeg kan med at få lagt nogle videoer ud. Men samtidig er det også et bevis på, at selvom du har et fuldtidsarbejde, så vil du godt kunne gøre det samme. Man kommer ikke udenom, at det er hårdt at gå fra sit almindelige arbejde og hjem og fortsætte på det her. Men hvis man virkelig brænder for det, så kan det tit være det her, man er nødsaget til at gøre i starten i hvert fald. Og så vil jeg indskyde, hvis det er første gang, du ser med her på kanalen, og du kunne tænke dig at se mere, så er der gode nyheder, for det her det er 7. episode i denne her serie, så der er masser af god indhold at give sig i kast med. Og tilbage til videoen, fordi at nu er nedrivningen færdig. Og det efterlader mig med gør det selv drømmen. Altså et helt blankt lærred, hvor det sure og beskidte arbejde det er klaret. Og nu begynder det rigtig sjove med at få bygget huset op og få det lavet lige præcis som vi gerne vil have det. Planen er at starte med det lille toilet, og vi ved jo at toiletter og badeværelser det er godt nok ikke det nemmeste rum. Men det er stadigvæk et lille og overskueligt projekt, så det er der vi lægger ud. Og så vil jeg bare sige tusind tak for at du har set videoen helt til slut, og vi ses.